Mikkel! Mikkel! Ja, jeg er her! Er du okay? Hvad sker der? Hvor er Ras? Aner du ikke? Ras! For fuck's sake! Hvad sker der? Jeg fik stød til at rotte ved det! Hvad fanden er de her gang i? Det er altså ikke os, Mikkel. Hvad er de har lavet her? Vi skulle bare interviewe dig og Rasmus. Jeg ved fandme ikke, hvad der sker her. Jeg er sgu da ikke død, mand. Jeg er sgu da ikke død. Mikkel, pas på! Kan vi ikke bare gå ind til byen? Nej. Er der ikke en af jer, der har en telefon på jer? Så jeg har en kuglepen, og så har jeg en banan. Mand. Lige deres ho og odds-coupon. Kan I ikke huske noget? Ikke andet, vi kørte med Ras. Jamen, har vi drukket bajer, eller hvad? Kan vi ikke lige snakke om, at der er en bil, der kørte direkte igennem dig? Nej, den kørte forbi mig. Den kørte ikke igennem mig. Den kørte direkte igennem dig. Okay, fint nok. Vi går ind til byen, så må du klare dig selv. Fuck, mand. Hvad er det, der sker? Jeg tror ikke, vi kan gå fra hinanden. For helvede. Altså, skal jeg bare blive med at filme ham, eller hvad? Ja, nu filmer vi Mikkel. Hey! Må jeg ikke lukke din telefon? Hallo? Hallo? Men kan jeg ikke bare fortælle ham, hvad dag det er, så? Jeg tror ikke, han kan høre dig. Eller se dig. Nej, det er sgu da også, fordi han står og ser på fodbold. Everton har lige scoret mod Liverpool. Jeg tror, vi har været væk i en måned. Ej, jeg kunne glemme min lillebrors fødselsdag. Og Ida som min årsdag. Ej, det er noget rigtig pis, det her. Jeg skulle også have været på arbejde. Ej, så er de sikkert givet dette lov til at lave sovsen. Sådan, mand! Så er Liverpool med igen. Kupongen siger 2-1. Det er stensikkert også, det er. Ben! Kom nu med ind i forstået! Hvad skal vi? Vi skal hjem til Ras. Ham og Mathias, de sidder derhjemme og ser kampen. Ja, drenge. Så er jeg kongens årsag. Rasmus, for helvede, du kan sgu da ikke bare efterlade os. Ej, for helvede, de kan jo høre, hvad jeg siger. Fuck, mand, hvad fanden er der sket med hans ben? Tror jeg, han er kommet galt et sted til opfældelsesprøven? Shit, mand. Jeg tror slet ikke, du kan røbe tingene, Mikkel. Hvis jeg, mand, du lyst til Everton, de holder til stand. Du skulle da bare søge igen næste år. Selv hvis vi nu leger, at mit ben bliver godt igen, så skal jeg ikke blive betjent. Aldrig. For helvede. Så vil ikke en politibetjent af sin bedste ven dø, hva'? En, der engang kan fortælle om, at han skal tage sig sammen og køre ordentligt. Jeg tog rettet, Mathias. Lad du ham til scenen af? Fuck, man. Er det det, der er sket? Jeg skulle have gjort det. Det var ikke din skyld, jeg kørte galt, Ras. Når Mikkel fik en dårlig idé, så var der ingen, der kunne stoppe ham. Heller ikke dig. Men for helvede, Ras. Prøv at høre, det var Mikkel, der var en idiot. Tænk så aldrig om. Hey. Altså, hvad vil Mikkel ikke sige, hvis han så os bare sidde her og være træt af livet? Jeg tror, han ville sige, at der var dommerfejl og snud, hver gang Everton fik et frispark. Og jeg vil bare elske tvært i hovedet på ham, at han så også ikke går hjem. Det gør de aldrig. Hvad fanden er det, jeg har gjort? Fuck, er det fuldstændig op for Ras og Mathias?
Hvordan går det med Ida? Jeg har ikke hørt fra hende siden begravelsen. Hun var hjemme ved os og hente nogle ting for et par dage siden. Vi snakker ikke rigtigt. Er hun okay? Eller har hun fundet en ny? Nej, hvorfor skulle hun det? Nej, hold nu kæft! Læg i dit røvhul, du vandt! Ej, hvor er det sindssygt. Jeg skylder en middag, din tosse. Hvad tænker du på, Mikkel? På Ida. Jeg vil gerne hjem til Ida.